I sommer, der var jeg et smut i Japan for at spille VM i Pokémon. Jeg tror, det står her på min kasket. Og der var jeg selvfølgelig i Japan og fik fat i en masse fede japanske kort og en masse andre fede kort. Og der er nogle af dem har jeg valgt at grade, og de er kommet hjem i dag, så det skal vi tage et kig på og se, hvad de har fået af grades. Jeg har klart gjort det sådan lidt i bunker her, så jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer, hvad de forskellige kort de har fået i grade. Så lad os da egentlig bare komme i gang og kigge på den første bunke. Som I nok kunne se lige før, så er der jeg har helt lidt bunker, vi skal i gang med, så jeg prøver lige at skubbe dem lidt til side her, og så prøver vi ligesom bare at tage dem fra en ende af. Og vi hapser lige et energikort, og så starter vi bare fra en ende af her med det første graded kort. Og jeg kan se, det er en Mew. Det mener jeg har to af, det er noget Celebration Mew. Jeg tror faktisk, det her det er et kort, nu ved jeg godt, jeg snakkede med i starten her om, at det er en masse kort fra Japan. Det er det også, men jeg har også taget en del kort med fra, jeg tror det er faktisk nogen, jeg har fra USA måske. Men det er det ret irrelevant. Lad os prøve at se, hvad Mew her har den fået. Den har fået en 9'er. Vi starter simpelthen lidt kedeligt ud med en 9'er. Og jeg tror måske faktisk, der lå to af det, gør det også. Der var to af dem. Skal vi så håbe på, nummer 2 har fået en 10'er? Nej. Desværre. Dårlig start. Men det er egentlig ikke de kort her, der er så vigtige. Nogle af de andre bunker er lidt mere vigtige, og det kan vi jo snakke lidt om, hvorfor. Senere her har vi en Pikachu fra, jeg mener det er McDonald's Pikachu'en fra i år. Og det var endnu en 9'er. Jeg har lidt på fornemmelsen, at i hvert fald de der McDonald's-kort er lidt svære, fordi de ligger ikke ligefrem på den bedste måde ind i de der Happy Meals, vel? Her har vi et guld-palga-kort, engelsk, vel og mærket. Jeg har haft en del af dem igennem mine hænder, og jeg tror det er fordi, jeg endte med at have 3 Palga V's der i guld, og derfor så vælger jeg at sige, nu prøver vi sgu at grade en af dem. Og det kan jeg se, det har sgu gjort godt. Den har fået 10. Dejligt. Og her kommer der noget japansk, det bliver spændende, lad os se. Det er Mewtwo. Mewtwo V-Star, den købte jeg i Japan, den her kan jeg huske, inde i en butik, og lad os da bare håbe på en 10'er. Ej, hvor lækkert. Godt med en 10'er. Mega flot kort. Jeg har faktisk næsten også fået den hjem i engelsk, hvis I så min sidste video, og det er helt klart de fedeste kort, der er lavet her i nyere tid, hvis I spørger mig i hvert fald. Jeg synes det er et flot kort. Der kommer noget mere japansk her. Venusaur EX, den åbnede jeg i Japan. Vi var så heldige at komme hen et sted, hvor de havde nogle 151 bokse, som vi købte, og så endte jeg med at åbne en enkelt af dem sammen med min gode veninde Katrine, og vi valgte at grade den, og det var godt, vi gjorde det. Det var en 10'er. Lækkert. Prøv lige at lægge mærke til, hvor meget federe holoen er på de japanske kort. Nu har jeg lige noget lys, der rammer rigtig skarpt ind på den, men så kan I også virkelig se bladene på kortet ligesom har sådan en ekstra holo-effekt. Det gør man altså ikke på de engelske. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er sgu meget fedt. Dem har jeg på stykker af. Kandas Magikarp, og det er fordi den engelske version af det her kort, det er stukket fuldstændig afsted. Og 10'erne det her kort, altså på japansk, kan du kan faktisk købe den japanske i en PSA 10 for det samme, som du kan købe den engelske i rå cirka. Så jeg synes, det var meget fedt at få købt på stykker af dem op, og se om jeg kunne grade dem til 10'ere. Og det kan jeg se, der er vi i hvert fald heldige med den første her. Der skulle gerne i hvert fald være en eller to mere i bunkerne her et sted. Vi kører videre, der er en Radiant Charizard. Det er faktisk en sjov historie, dem kommer der på stykker af. Det var faktisk Mewtwo købte jeg. Der er et par stykker af de her kort fra V-Star Universe. Der var jeg så heldig i Japan, der var til VM, at der var en butik, lidt ligesom 7-Eleven herhjemme. Det hedder Family Mart. Nej, det var det ikke, jeg kunne. Det er også lige meget, jeg var inde i sådan en 7-Eleven-agtig butik i Japan, hvor de lige pludselig havde bare et stok af V-Star Universe, og det var sådan noget, man måtte købe 5 pakker per person, og de kostede, altså jeg har lyst til at sige, det koster sådan noget 150 kroner og sådan noget for 5 pakker. Det var mega billigt. Og vi var 5 personer, og der var ikke nogen af de andre, der ville have det. Så jeg endte med bare at sige, vi ikke købte det, så skal jeg nok give jer pengene. Og det gjorde jeg så. Og så endte jeg med at åbne dem. Og der kommer sådan nogle ret fede kort derfra. Jeg skal nok lige sige, når der er flere af dem. Men jeg ved i hvert fald, der er 2 Radiant Charizards. Og der kan se, den første har fået PSA 10. Så har jeg en idé om, den næste her næsten også må være. Det er det også en Radiant Charizard fra det samme del, jeg selv har åbnet. Det er også en 10'er. Lækkert. Så det var altså en rigtig god deal, jeg fik gjort mig der. Full Art Charizard EX, den har jeg i hvert fald købt mig til. Jeg købte på stykker af sådan nogle Charizards her. Jeg kan se, der er vi også på endnu en 10'er. Mega luksus. Jeg synes ikke, mine køb er ikke så spændende som dem, hvor jeg lige har en lidt bedre historie til. Blastoise EX, det var igen, der var vildt mange af de her 151 kort, som var billige i Japan. I hvert fald taget i betragtning, når du kigger på, hvad de engelske kostede. Og ja, så jeg købte på et stykke Full Art, så jeg kan se Blastoise var en af dem. Og den har også fået 10. Super lækkert. Og næste kort, der har vi en sovende Charizard.
En Zone Charizard, og den er jo fra sættet, der skal man jo, og det kan se Venusaur gemmer sig deroppe bagved. På det engelske, der skal man jo selvfølgelig, bare købe det, fordi det er en promokort, men på det japanske sæt, der skal man altså åbne den i sættet, og lad os se, hvad den har. Det er desværre 9'er. Jeg vil sige sådan overall indtil videre, der har været et par 9'er, men det har ikke været slemt, altså det har været okay, Nå, lad os prøve at se, hvad næste kort her det er. Jeg kan se, det er noget engelsk, vi har med at gøre her. Ja, det er rigtigt, det er fordi, jeg sendte et par stykker af min... Jeg har en Aldart-mappe, som jeg er begyndt at tage lidt ud fra, og se om jeg synes, der er nogle af dem, der kan måske få 10, og så sender jeg mig så ind til PSA. Og det her, det skulle gerne være en 10'er, så lad os se. Og ja, sørg med jo, om den ikke også har fået PSA 10. Super lækkert. Vi kører videre, og det er endnu en Aldart. Rapidash V Aldart. Super fed Aldart. Jeg ved ikke, om det er en mærkelig anekdote, men jeg har faktisk... der er rigtig mange piger, som samler på Pokémon-kort, der synes det her, det er sådan virkelig deres favorit. Jeg har jo selv arbejdet som pædagog i en længere periode, og der havde jeg der var en pige på en af skolerne, jeg har arbejdet på. Hun var sådan helt, for jeg viste hende et billede af det her kort, og hun spurgte, ej, vil du ikke godt prøve at tage det med en dag, fordi jeg vil virkelig gerne se det. Og hendes kæbe, den droppede fuldstændig, da hun så den, hun synes, den var så flot. Så Galarian Rapidash, måske en fan-favorite mellem i hvert fald de lidt yngre kvindelige pigesamlere. Men lad os prøve at se, om den også, den har nemlig også fået en 10'er. Ej, hvor lækkert. Det er jeg glad for. Det er lidt modsat. Sidste gang jeg sad her, der sad jeg med den modsatte, hvor jeg sad og tænkte, nej, der er ikke nok 10'er, det er fået 9. Kanda igen med en Magikarp, det er dem, som sagde, jeg tror der er 3 i alt. Og den åbner min 10'er mere. Lækkert, og det er sådan nogle, jeg har købt. Det er nogle, jeg købte i Japan. Med Mew EX, igen et full art kort, det var igen, som jeg sagde, der var en del af dem billigt i Japan, så dem købte jeg lidt op af. Og der kan jeg se, der har vi nået en 10'er igen, så det siger vi også ja tak til. Nej, det er ikke for den her. Den er blevet blandet ind. Haha, den er for sidste. Jeg sad og tænkte, hvorfor er der en med sleeve? Men det giver mening, jeg er kommet til at blande en ind, da jeg skulle lægge dem ud. Giratina V-Star, det er sjov historie. Som jeg nævnte tidligere, så åbnede jeg jo nogle... nogle pakker, jeg fik lov at købe mega billigt, og jeg var så lidt blandet med det, fordi jeg ville egentlig gerne tage de der pakker med hjem. Man fik dem bare løs pakker, du fik dem ikke sådan i bokse. Men jeg ville egentlig gerne have taget de pakker med hjem, for jeg synes, de var meget billige, og så tænkte jeg, hey, så kan det være, at jeg kunne sælge lidt pakker i der. Men jeg endte med at åbne dem alle sammen, og i en af de pakker, der var Giratina V-Star'en, altså den japanske Giratina V-Star her. Og den var mega flot, så jeg tænkte, ved du hvad, vi sender den til PSA. Og den har fået 10, mine damer og herrer, den har fået 10. Virkelig flot kort. Det er, jeg vil næsten våge at påstå, at det er det flotteste kort i Sword and Shield. Jeg synes, det er så flot et kort, især den japanske her, fordi den har de her sådan, holoen på det, kører vildt flot rundt. Altså, det er fantastisk. Fantastisk kort, og fantastisk den fik 10. Det er jeg så mega glad for. Nå, jeg bliver lige nødt til at rydde lidt op her om bagved, sådan der, så der lige er lidt mere plads at bevæge sig på. Next up! Ja. Godt, så nu skal vi i gang med den lidt sjove stak, synes jeg. Det her, det er et Paradise Resort kort, og det er simpelthen, når du deltager til VM, så er der nogle VM-kort, og de er ændret sig lidt igennem tiden. Om for eksempel sige, nu der hedder det et Paradise Resort kort. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske på stående fod, hvad det var, de hed før. Men dem får man altså, hvis man deltager ved VM, og hvis du klarer dig godt, så får du sådan en, hvor der står top 32 på, og du kan også få en, der står top 16 på, osv. Men jeg har altså mine deltagerkort, og dem har jeg fået graded alle sammen. Og det der er med dem, det er, at man får dem på forskellige sprog. Og lige uden at være sikker, så ved jeg faktisk ikke, hvad sprog det her det er. Men det kan jeg svare på det om 2 sekunder, når vi ser, hvad den har fået af grade. Den har nemlig fået, det er en 9'er. Og så kan jeg se heroppe, der står der IN. Og det betyder Indonesia, er jeg ret sikker på, at det er indonesisk. Så det er den indonesiske udgave af det her kort, der har jeg så fået en 9'er. Den er desværre, nu siger jeg desværre, det er heldigvis ikke en af de vigtige. De 2 vigtigste heri, det er helt klart den japanske og den engelske. Og her der kan vi se det igen, Paradise Resort, det er samme kort, men denne gang der er den vist på tysk. Og den tyske, der har jeg fået en 9'er på. Det er jeg sikkert rigtig glad for, fordi da jeg tjekkede dem, inden jeg skulle sende dem ind, der synes jeg, at den tyske, det lignede rigtig meget, den kun kunne få 8. Og jeg mindes det jo, fordi den havde noget i hjørnerne især. Men en 9'er på den tyske, det er egentlig okay. Historien er med dem her, det er, at de skal ikke sælges anyways. Altså det er til samling, og jeg kommer aldrig til at sælge dem, fordi det er... altså virkelig nogle... de betyder så meget for mig, fordi jeg fik dem selv ved at være til VM. Next up, så tror jeg måske det er portugisisk, vil jeg gætte på. Lad os se. Den har fået 8, og det var den portugisiske, jeg er ret til PT. Det må være portugisisk. Den har så kun fået 8, den her. Men igen, det gør mig egentlig ikke så meget, fordi jeg skal ikke sælge dem. De skal egentlig gemmes. Jeg kan også se, at den er super off-centreret.
Jeg stod egentlig lidt med den der følelse af, om skulle jeg egentlig bare sende den japanske og den engelske, eller skulle jeg sende det hele? Og så endte jeg med at være sådan, nej, ved du hvad, jeg sender sgu bare det hele, og så ser vi, hvordan det ender, ikke? Næste op, der har vi et sprog, jeg slet ikke genkender. Jeg gætter på thailandsk, jeg er ikke sikker. Det er thailandsk, og den har fået 9. Den har fået 9. Super. Jamen, de skylder os en 10'er. Vi har ikke fået en 10'er endnu. Complagio turistico Pariso El Costa. Jeg tror, det er spansk. El Costa. Jeg tror, det er spansk. Vi har med at gøre her. Det er 9'er, og det er Espanol. Yes, Espanol. En 9'er igen. Jeg vil altså godt snart have en 10'er, men hvis den gemmer det til den engelske, så er det også super. Resort Paradiso. Jeg er ret sikker på, det er italiensk, vi har med at gøre her. Og det er 9'er, og det er italiensk IT. Fedt. Jamen lad os se her, om vi ikke godt snart... Nu kan jeg se, nu kommer der snart en japansk i hvert fald, eller en... jeg tror også, de koreanske baggrunde er samme, ikke? Hotel au Paradis des Pokémon. Siger det sikkert forkert. Jeg er ret sikker på, det er den franske udgave, vi har med at gøre her. Og den har fået 9, og det var den franske, ja. Fransk 9'er. Igen, det er sgu okay. Jeg har ikke tænkt mig at sælge dem, og jeg er bare glad for, at jeg får dem beskyttet nu. Det her, det er noget... Det kunne godt være den japanske, tror jeg. Jeg synes, det ligner japansk. Jeg tror, det er den japanske, det her. Den har fået 9, og det var den japanske, desværre. Det var en af dem, jeg håbede på ville få 10, men altså, igen... Kortet er så unikt, og jeg er så glad for det, at vi skal bare beholde det, så det er egentlig ret irrelevant. Uha. Hvad har vi med at gøre her? Se, nu kommer jeg jo i tvivl, fordi er det måske traditionelt kinesisk? Hedder det? Ja, det tror jeg. Cantonese, ikke? Chinese Traditional, tror jeg, det står for. Men i hvert fald en 9'er. Kinesisk. Den kinesiske har fået 9. Det er jo sådan, det er. Nå, jamen, hvad har vi tilbage her? Nå, men så tog jeg nok fejl, for så det her, det må være den koreanske, for jeg har en tilbage nu. Så den sidste, det må være den engelske, og så det her den koreanske. Så den koreanske, de har så den engelske baggrund åbenbart. Men lad os se en gang, og der er en 10'er! Ej, hvor lækkert. Koreansk og 10, så jeg fik den koreanske 10. Det er jeg glad nok for. Jeg er egentlig også glad nok for, at de alle sammen mere eller mindre har fået 9. Og så var der, hvad var det for, der var der noget, var det portugisisk, der har den fået 8. Det overlever jeg. Det var ikke den værste. Og her har vi, som I kan se her, the retreat cost of each side again play. Both yours and your opponents has one less retreat cost. Det er simpelthen den engelske, vi har med at gøre her. Og lad os se en gang. Yes! Engelsk, og vi får den i 10. Ej, hvor godt. Det var den vigtigste. Altså, det er det. Det er sgu den vigtigste. Wait a minute. De har lavet en fejl. Ej, det har jeg slet ikke set. Nej. Prøv lige at se her, mine damer og herrer. World Champion 23 Quarter Finalist. Det er ikke rigtigt. Nej, hvor sjovt. Det har jeg aldrig oplevet før. Quarter Final. Det er en fejl. Det skal der jo ikke stå. Det er jo bare ligesom vi ser på de andre her. Jeg er jo bare til World Championships kortet. De har skrevet Quarter Finalist på min slap. Der er simpelthen lige en PSA-fejl her. Ej, hvor sjovt. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor weird. Nå, jeg ved ikke, om det har noget betydning. Det kan være nogen, der ved derude. Ej, hvor mærkeligt. Quarter Finalist. Jeg blev sådan lige helt weirdet ud, da jeg så den. Det er ikke på nogen af de andre. Ja, det kan I ikke se, men jeg sad lige og kørte dem igennem nu. Det er der ikke. What? PSA for Snowsen, I har fejlet. Ej, hvor sjovt. Nå, sjov lille fejl. Der kan man se. Videoen har allerede været rigtig lang. Jeg håber, I holder ud derude, fordi vi har altså 2 stakke endnu, vi skal igennem. Jeg kan se, hvad... der er snedet sig nogen ind igen nu, som ikke skal være der. Hvad i alverden er det her? Der er snedet sig på stykker ind. Godt, vi prøver igen. Nice. Cool, jamen vi fortsætter bare med jeg skulle til at kalde det åbning. Ja, det her det er min Machamp-bunke. Så da jeg var i Japan, der var jeg også inde i et par butikker, hvor de selvfølgelig havde en masse Machamp-kort. Og det købte jeg jo selvfølgelig helt vildt op af, fordi jeg skal bruge nogle Machamps til min samling. Fuld af Machamp fra Sword and Shield, og vi napper en 10'er til at starte med. Let's go. Ja, vi bliver sgu nok lige nødt til at rydde op igen. Nej, hvor sjovt. Det kan jeg slet ikke komme over. PSA for filan. Nå. Machamp, første Machamp down i PSA 10. Vi ruller den næste. Den næste, det er
En Rainbow, den har jeg faktisk stået med. Jeg har prøvet at grade den i engelsk også, der fik jeg kun 9. Og der er en 10'er her på den japanske. Det var lækkert. Det var lækkert. Og vi kører videre. Det er simpelthen Master Ball Reverse Hollowen fra 151. Og den har selvfølgelig også fået 10. Var det lækkert? Var det lækkert? Vi fortsætter. Det er en Break med Champ. Jeg ved ikke, kan jeg godt sådan uden at afsløre noget? Break med Champ. Og det er endnu en 10'er. Nam. Det smager godt. Lad os køre videre her. Det er 151. Det er som er Choke, som har fået den her Art Rare, som jeg synes er mega fed. Især fordi en af grunden til, at jeg elsker Machamp, det er på grund af det her med, at Machamp er sådan en flyttemand, sådan en der hjælper folk rigtig meget i Pokémon-universet. Og det synes jeg virkelig, det her artwork, det portrætterer rigtig godt. Og så er det jo Koyama, der har tegnet den, så det gør heller ikke noget. Og vi napper en 10'er mere. Luksus. Jamen det har virkelig været en god sending, det her. Det er jo en af de heavy hitters, vi har her. Marshadow og Machamp. Jeg har en på engelsk også, som jeg desværre ikke tror kan få 10, så derfor har jeg ikke sendt den ind. Men jeg sendte altså den her japanske ind, og sjov historie, det var i Japan, når man er i card stores derovre, så har de sådan noget med, at de putter gule stickers på kortene, hvis at de mener, at kortet har en fejl eller noget, man lige skal være opmærksom på. Og det havde Machamp. Machamp kostede 15.000 yen, hvis jeg husker rigtigt. Men fordi den havde den der gule sticker på, så skulle jeg kun give, jeg tror det var 11.000 yen, eller sådan noget, den dur. Hvilket betyder, at de jo har set en fejl på den. Men jeg kunne ikke se en fejl, da jeg så købte kortet og kiggede den igennem for at sende til grading. Jeg havde også ret, der er simpelthen en PSA 10 foran mig, så jeg tror også, det var en fejl, at de har puttet den her gule sticker på. Den siger jeg mange gange tak for. Den gjorde mig slet ingenting. Her har vi så, det er jo så Base Machamp fra, og med Rarity, så desværre ikke den helt vilde. Men Base Machamp fra det japanske, og desværre 9'er. Man kan ikke få dem alle. Men igen, det var meget sjovt også at opleve, at jeg kunne købe den her Base Machamp. Den kostede ingenting i forhold til nogle af de andre Machamp-kort, jeg har købt. Den her, den er jo sjov, fordi den her, det er jo selvfølgelig World's Pikachu. Jeg ved ikke, om I kan se, det står hernede i hjørnet, der står World Championship 2023. Der var det her meget specielle Pikachu-dæk, det var rigtig meget at køre herhjemme også. Jeg kunne heldigvis få lov at købe et, da jeg var til verdensmesterskabet, og så byttede jeg mig faktisk til en mere. Så jeg har 2, og så valgte jeg at åbne den ene og sende en til grading. Og yes, den har selvfølgelig fået 10. Det er jeg rigtig glad for, når nu man åbner sådan et dæk. Jeg skal så også huske at sige til jer derude, der sidder og køber det bare til info. Til verdensmesterskabet, der kunne man købe det her dæk til, og hold nu fast, 150 kroner. Men man kunne altså også kun købe en for hver gang man kom ind i Pokémon Centeret. Og fordi jeg var spiller der, så fik jeg lov at komme ind i Pokémon Centeret en gang til verdensmesterskabet. Og derfor kunne jeg købe en. Og så som sagt, så fik jeg fat i et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der byttede jeg mig til en mere. Nå, next up, der har vi sådan en, er det ikke, nu kommer jeg jo i tvivl, det er Cardass, er det ikke det hedder? Det kan jeg se lige om 2 sekunder, men lad os se, jeg tror ikke, den har fået noget vildt. Den har fået 7, kan jeg se. Cardass Vending. Så det er altså det er nogle af de ældste Pokémon-kort, der er blevet udgivet. Den er fra 96, som man kan se her. Cardass. Jeg køber dem bare lidt, fordi de plejer at være meget billige, og så synes jeg, den var sjov at grade og se, om den kunne eller andet. Men de er super svære grade, så jeg forventer egentlig ikke sådan det vilde af det, når jeg grader dem. Nå, jamen fedt. Vi mangler 2 bunker endnu, så jeg håber, I holder ud derude til jer, der synes, det er fedt at se det her grading. Lad os se, hvad vi har liggende her. Ja. Det her, det er jo et af mine yndlings Pokémon-kort nogensinde. Det her, det er en Koro Mew. Koro, det er et magasin i Japan, og der har de engang udgivet den her mega flotte Mew. Og det var igen, jeg var i en butik, der havde de 3 af dem. De havde en, som de påstod var near mint. Så havde de en, der de påstod vel var excellent. Og så havde de den her, som vel var good. Jeg købte i hvert fald den billigste af de 3, jeg kunne købe. Og jeg håber egentlig bare på, den for 7 eller over. Så jeg er rigtig godt tilfreds. Ja tak, den har fået 8. Ej, det var godt. Ej, det er fedt. Det er jeg glad for. Men jeg synes egentlig også, den var meget pæn. Igen, japanerne er meget hårde i deres grading. Så jeg er egentlig heller ikke sådan mega overrasket. Men hvor man alting er en 8'er. Og så havde jeg sgu nok fået en 10'er, hvis jeg havde købt den dyre af dem. Men jeg ville simpelthen ikke bruge så mange penge på at købe en. Den her, det er sådan lidt en joker. Det her, det er et Detective Pikachu-kort, der kun kom ud i Japan. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg mener, han er en ret stor japansk skuespiller, som var med i filmen, og det ret mig, hvis jeg tager fejl, hvis du ved noget om det. Men historien med den, det er i hvert fald, at den er ikke udkommet på engelsk, og derfor synes jeg, den var sjov. Og så ved jeg, at den er mega svær at grade i 10, så jeg tænkte, ved du hvad, lad os lige prøve at tage chancen og se, om jeg er mega heldig. Og det kan jeg se, det var jeg ikke, det var desværre en 9'er. Men hvorom alting er, så den skulle stadigvæk fed. Yoshida hedder han. Det kan man prøve at google ham, hvis man har lyst til det.
Men det var i hvert fald et sjovt kort at få med hjem, synes jeg. All Out Machamp. Jeg har lige fået den på engelsk i 10, så lad os se, om vi kan gøre det igen på japansk. Desværre ikke. Vi må nøjes med en 9'er. Og nu kan jeg se, nu får jeg sådan en Blueback Topson her. Det er simpelthen en Zapdos. Og hvis jeg husker rigtigt, så var det fordi, jeg købte sådan en random bunke af kort, og så lå der et enkelt Topson-kort i, og det var den her. Og så tænkte jeg, lad os prøve at sende den ind. Det er sgu da meget sjovt, hvis den kan få 10. Og det kan jeg se, det gjorde den bare overhovedet ikke. Den har fået 7. Men igen, I kan se heroppe, der står 95, et endnu ældre Pokémon-kort. Topson må jo næsten være det første Pokémon-kort, så der er udgivet. Men hvorom alting er, stadigvæk sjovt at tænke på det her kort. Det er jo, det er jo mega gammelt efterhånden. Så ja, og få den i 7, det skulle nok okay. Next up, Machamp VMAX. Den burde jo bare være en easy 10'er. Det er det ikke. Den er kun så 9. Oh damn. Og så har vi... ja, den er sjov, den her. Så til jer, der ikke var til VM, og måske ikke ved, hvad jeg snakker om, til VM, der var vi i byen, der hedder Yokohama, som ligger syd for Tokyo. Og historien med den by, det var noget, vi kom til at snakke om, mens vi var der, det er, at den har sådan en kæmpe pariserhjul, og der er sådan meget Tivoli-stemning i byen, vil jeg sige. Og der kom vi til at snakke om, da vi så det her kort, at jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men der er jo et cirkustelt, og der er det her pariserhjul og alt det her og sådan noget, ikke? Altså, det minder rigtig meget om Yokohama, og derfor blev vi enige om nogle stykker, altså vi blev sgu nødt til at eje det her kort fra turen, for sådan at ligesom at mindes om vores tur til Yokohama. Og jeg håber selvfølgelig på en 10'er, men det er desværre en 9'er. Det kan ske. Nå, jamen vi kører straks videre. Jeg har den sidste bunke her, så vi er snart færdige derude. Hold ud. Det her, det må være resterne af de kort, jeg åbnede til VM. Altså som sagt, jeg købte jo de her V-Star Universe kort, hvor jeg var... Altså personligt synes jeg også, jeg var mega heldig på 25 pakker. Jeg fik både, Giratina V-Star i guld, og nogle af de andre kort, jeg har set, og nu kommer I til at se nogle flere fede kort, jeg åbnede der. Lad os se her engang, der er sgu en 10'er mere. Hvor lækkert. Et stykke 10'er mere til samlingen. Next up, der har vi Entei, som jeg også åbnede for de pakker, og det er endnu en 10'er. Nam. Ej, det har altså været en god sending den her gang, så gør det altså ikke så meget. Jeg græd lidt sidste gang over min sending. Vi har en Erikas Invitation Full Art fra det japanske 151, og den her har jeg købt, vel og mærket. Det er en 10'er. Nam. Det er altså heller ikke den dummeste. Der er stadigvæk en lille waifu-ekstase over i det japanske. Gardenias Vigor fra det japanske, som jeg også har åbnet, og det er også en 10'er. Det er simpelthen også en 10'er. Caterpie for 151, den har jeg købt. Jeg købte en hel del 151 kort også, som sagt, fordi igen, det var markant billigere end de engelske 151. Og jeg kan se også, at den har fået 10, så det er jo glimrende. Eventyrmand, hvis du mangler den, så kan du købe den af mig. Hehe. Ej, jeg tænker, han har nok købt nok en af dem. Der er endnu en V-Star. Det var også en, jeg åbnede, og det er selvfølgelig også en 10'er. Hvor lækkert. Og så er vi ved vejs ende, mine damer og herrer, og vi slutter os af på en Zacian V fra det japanske V-Star Universe, og det var så også en, jeg trak selv. Og det er altså endnu en 10'er. Ej, det smagte godt. Det kan jeg godt lide. Det har virkelig været en fed sending, det her. Men jeg synes stadigvæk, hvis vi lige skal snakke om et kort, jeg nu synes er det fedeste kort, jeg ejer, så er det her, fordi hvordan i alverden har de fået smidt quarterfinalist på mit kort? Det fatter jeg ikke en meter. Jeg håbede lige på, at det er mig, der har overset det, at de har givet mig et forkert kort, der stod på, men det er det altså ikke. Jeg ved ikke, hvorfor PSA har smidt quarterfinalist på som en fejl, men det har de. Så det gør det kun sjovere. Desværre, det er ikke et kort, der er til salg, men det er sgu sjovt at tænke på, at jeg åbenbart kom i kvartfinalen, uden jeg vidste det. Tak for det, PSA. Nej, det er sgu sjovt. Nå, tusind tak fordi I så med den her video. Jeg håber I fandt den underholdende. Og hvis I kan lide Pokémon, så følg da lige kanalen og giv den her video et like. Så ses vi i den næste. Hej derude.